Mit navn er Malou, og jeg er skipper hos Nuuk Water Taxi. Min motivation for at blive skipper kommer fra min interesse for havet og for at arbejde i naturen. Jeg har altid været fascineret af sejlads, af den frihed og det ansvar, der følger med for at føre et fartøj. Og så giver det bare en stor glæde at kunne dele oplevelser på havet med andre og vise det smukke natur, vi har omkring os. At være kvindelig skipper i dag er både spændende og motiverende. For mig handler det mest om kompetencer, ansvar og samarbejde med andre skipper og matroser. Jeg kan være med til at inspirere andre kvinder til at følge deres interesse for sejlads og det maritime erhverv. Havet er for alle, og der er plads til mange forskellige typer af mennesker. Både kvinder og mænd. Jeg har prøvet det en gang. Og jeg var sådan, okay, hvad gør jeg lige her? Men jeg fik fikset båden, og jeg vidste ikke helt, hvad der var galt. Så var det ventilatoren, der var helt... Ja, den skulle bare skiftes. Alle kan sejle. Man skal bare have den gejst og ture og sejle.